Det er flotte ting. Alt. Det er hendes arbejde. Parshang Saeed er leder af Multikulturel Kvindeforening i Odense. Her hjælper hun kvinder i gang med livet som flygtning i Danmark. Hun har fået flere priser for sit arbejde med kvinderne, men livet som flygtning lå langt væk, da hun voksede op i Irak. Min barndom, det var fantastisk for mig, fordi jeg har haft en meget god familie. Og så jeg går i skole altid, da du har oplevelser som godt, så man husker den godt. Og det er rigtigt, sådan er det barndom. Parshang fik endnu en oplevelse, da hun som 18-årig tog til Rusland for at uddanne sig til journalist. 6 år senere vender hun hjem til et splittet land. Had, krig, så masser af kriminalitet, så masser af dræbt, uden nogen lovgivning, uden nogen ting. Nogle gange de dræber, så de folk, dem kriminelle på gaden, så man kan ikke, jeg har ikke kæmpet for den her. Selvfølgelig det bliver meget voldsomt. Parshang flygter med sin mand og nyfødte datter til Danmark. Hun lærer sproget og opdager, at hun kan gøre en forskel for andre flygtninge. Så jeg var i sprogskole, og jeg har været rigtig kontakt med mange mennesker, som kvinder, etniske. Alle de kommer til mig, ved du hvad, vi har spørgsmål, og de har haft mange problemer. Du forstår, hvordan du kan hjælpe os. Ja, vi ved, at du forstår mange ting, og så du læser, så kan du hjælpe os, og du taler vores sprog. Så jeg kan mærke, at det er en stor behov. Hvad kan vi gøre for de kvinder? På trods af udfordringer og lange arbejdsdage er det kampen værd. Hvis en pige starter her, hun er meget svær, det er ikke nogen, så pludselig hun får nogle arbejdsmarked på arbejde. Pludselig hun er motiveret, og hun vil gerne nogen til. Det er fantastisk for mig. Det er kampestår sig. Jeg lover dig, det er. Jeg bliver 2-3 dage, jeg har så energi, og jeg vil gerne lave alt muligt. Jeg brænder for de ting. Sikkert, du kan finde så smukke mennesker omkring mig også, som brænder for de samme sag. Så vi kan finde hinanden, og vi kan snakke sammen. Og det er det, de gør mennesker, som jeg siger, man skal ikke give op. Og Parshang giver ikke op. Selvom det ikke altid er let at være fremmed i Danmark, så ser hun sin fremtid i Odense. Hvis et land respekterer menneskers rettigheder stadigvæk. Hvis den land, som holder fast på de værdier, jeg tror på, og som de var, og de fantastiske værdier, selvfølgelig jeg vælger Danmark.